Fra Nikolaj Larsen til Christian Skovsen. Morten Larsen ind til Nikolaj Larsen. Er der mål? Øj, hvor er det godt reddet. Der er Morten Larsen. Øj, der er hjørnespark. Det var rigtig godt skud af Nikolaj Larsen der, og god stikning fra Morten Larsen. Men Kulturskolens målmand, han hoppede rimelig godt op og reddede den, og han gav heller ikke lov anden gang. Der er Morten Larsen. Pæn aflevering. Ind til midten. Mathias Kjærulff. Der er mål 1-0. Mathias Kjærulff får det godt scoret. Han er bare så god. Det er hans første mål i dag. Så håber vi, der bliver nogle flere. Det var lige Morten Larsen, der løb dernede. Dybt aflevering fra forsvaret. Eller midtbanen hedder det. Bullet. Og så spillede den videre ind til Mathias Kjærulff. Christian Skovsen prøver lige spilling til Morten Larsen igen. Der. Ind til Mathias Kjærulff. Øj, hvor er det godt. Nej, hvor er det ærgerligt. Det var så godt spillet ind af Morten Larsen. Og Mathias Kjærulff, han lavede lige helt ind til Nikolaj Larsen, som skød. Og så var det en rigtig god redning af målmanden. Er det rigtigt? Han har startet. Der står stadigvæk 1-0 til Kulturskolens målmand giver ikke lov. Da jeg sidder lige benet på ham, så hopper han bare ned ad chatten. Ja, men god redning, hvad kan jeg sige? Martin Fisch løb med den, og Morten Larsen tog skuddet. Så er det Bullet, der tager nu. Så håber vi lige, at han kan få den oveni den, så den rører ind i mål. Der var en sådan måde forbi. Hvor er det farligt. Det kunne blive sit mål. Og det gør det også. 2-0. Så står den 2-0. Hvor er det godt scoret. Det var Martin Fisch. Det var nummer 3's fejl helt fra starten af. Han prøvede at skyde den væk, men det gik ikke. Så fik Mathias Kjærulff den. Og så prøvede han at drible, men det gik heller ikke. Så faldt nummer 3 ned, og så skød han den ud. Så fik Martin Fisch den. Så gav han bare et skud, og den røg ind. Det var rigtig godt scoret. Ender den også Mathias Kjærulff? Ja, det gør den. Har den. Han har den. Hvor er det farligt. Martin Fisch nåede den ikke. Det var ellers rigtig godt set af Mathias Kjærulff. Et skud. Den rammer overlæggeren og går ud. Hvor er det farligt skud af Morten Larsen. Kulturskolens målmand bliver rigtig sur på hans medspiller. Og det kan jeg altså også godt forstå, fordi han er rigtig god, og han prøver at gøre alt sit bedste. Men forsvaret, de kan ikke rigtig gøre noget ved e-skolens spiller. Jeg tror, han prøvede et indlæg. Det er nødt til Christian Skovsen, som giver en dybt aflevering til Mathias Kjærulff. Når han den? Ja, det gør han. Hvor er det farligt. Det er der mål. 3-0. 3-0. Løb. Han fik en stigning, og så løb videre på den. Og skød den lige under målmanden. Så står den 3-0 til e-skolen. Men det Kjærulff har scoret 2 mål indtil videre, og Martin Fisch har scoret 1. Kjærulff har ikke været lige så skarp, som han er. Der har han bolden. Fantastisk mål! Det er flot, det der! Han scorer hat-trick i hver kamp. Han løb den lige over 2 personer dernede i forsvaret og skød den ind. Nummer 2 skyder den op, men den kommer lige til Robin. Og spiller den videre til Bullet. Hen til Nico P. Og så spiller den til Nikolaj Larsen der. Han har den stadigvæk. Indlæg til Nikolaj Larsen, men det går ikke. Alexander Madsen spiller den videre til Martin Fisch. Og den ryger til Christian Skovsen. God aflevering til Nikolaj Larsen. Der skyder der mål! Det var rigtig godt scoret. 5-0. Det var rigtig godt set af Christian Skovsen. Helt fra midtbanen næsten. Og så ryger den hen til Nikolaj Larsen, som tæmmer den og skyder den ind med venstre. Eller højre var et rigtig godt mål. Kig nu op, mand!